Flyt dig, jeg er ved. Det bestemmer du ikke. Det er sådan. Hvad hedder du? Behøver du at vide det? Ja, jeg hedder Kisa. Jeg hedder Lugt. Jeg hedder Pjuske. Jeg hedder Pjuske. Vil du prøve min vægt? Ja. Det er en sutteflaske. Den mangler en sutteflaske. Ej. Det er ikke den sutteflaske. Okay, du holder den lige, den her. Hold den. Du skal holde den her telefon. Jeg skal nok lige. Der. Den skal jeg derovre på. Hvorfor vil du gøre det op på hovedet? Fordi jeg kan. Yeah. Nej, vi skal gøre det med. Sådan. Det var færdigt. Okay, så kan jeg gøre det. Må jeg lige få min vægt? Tak. Og jeg tror jeg lige, jeg skal slå en brug med. Lige en gang til. Yeah. Monsteret kom, og vi skal løbe, siger den. Det var ikke sådan ment. Løb! Løb! Sådan. Og så slutter vi så lige af. Med mig, fordi jeg kom juling. Vi slutter af. Ej, stop. Skal du heller ikke gøre det med mig?